26-årige Trine Heledi studerer engelsk og europæiske studier på CBS, Copenhagen Business School. Da hun stod midt i sin første eksamensperiode, blev det hele pludselig for meget. Jeg havde rigtig meget stress på. Jeg havde svært ved at sove om natten, jeg havde svært ved at spise, jeg havde svært ved sådan det meste, og var rigtig ked af det. Og efter eksamensperioden afsluttede, så holdt det bare ikke rigtig op. Jeg ved ikke, om du kan huske, at jeg fortalte, at jeg skulle afsted til Dublin med mit arbejde. Ja. Trine valgte at opsøge studenterpræsten Charlotte Grunde, der er tilknyttet CBS. Ikke mindst fordi studenterpræsten var frit tilgængelig uden ventetid, og her fandt hun et frirum. Det har været dejligt at kunne fordele min tid, så jeg godt kunne mærke, at jeg har kunne være mere... Alt er ikke hængt op på én ting. Vi skal være så meget i kontrol alle steder i dag, og være på og hele tiden skrive videre på vores egen historie, helst en succeshistorie. Så der er heldigvis et billede af, at det behøver man ikke nødvendigvis. At der er et rum for, hvor man ikke skal det. Hvor man kan komme ind og få lov at lade alle parader falde ned. Og bare være menneske med alt det, vi nu står i undervejs, som vi jo gør som mennesker. Men Trine havde sine betænkeligheder, inden hun opsøgte studenterpræsten. Er det et sted, jeg hører hjemme? Altså skal vi så snakke om Gud? At Gud er løsningen på mine problemer? Eller skal det være med det perspektiv? Og det kunne jeg ikke... Altså, jeg følte, at jeg havde en forventning om, at der ville være ret meget Gud indover. Det samme havde Håkon Bisgaard, der opsøgte studenterpræsten, fordi han, på grund af sygdom i den nærmeste familie, mistede overblikket på studiet. Jamen først var jeg nok egentlig meget fordomsfuld og tænkte, at det var meget kristent anlagt. Nu er jeg ikke selv særlig kristen i hvert fald, men jeg blev positivt overrasket, og der var ikke noget kristen i det. Det var mere en god samtale med en erfaren person, som havde talt med mange forskellige mennesker i meget lang tid. Både Trine og Håkon er typiske for de studerende, der opsøger studenterpræsten. Det er slet ikke nogen, der har et specielt forhold til hverken tro eller kristendom eller kirke. Mange har været blevet konfirmeret for eksempel, men der er også mange, der ikke er. Så det er ikke folk, der kommer med sådan et eksplicit trosforhold overhovedet. Men jeg tror, de stadigvæk fornemmer, at det er et sted, man går til eller til en person, som er vant til at tage sig af nogle af de store spørgsmål, som vi kalder dem i livet. Ikke? Om livet og døden og meningen og de livssammenhæng, vi fungerer ind i. Charlotte Grunde er en ud af i alt 14 studenterpræster i Danmark. De holder til på videregående uddannelser i København, Aalborg, Birk ved Herning, Roskilde, Aarhus, Nykøbing Falster, Odense, Lyngby og Horsens. Samtalerne med studenterpræsterne er gratis, der er tavshedspligt, og der bliver hverken ført journal eller taget referat. Og så kan man snakke om alt. 80% det er stressrelateret i en eller anden form. Altså det er simpelthen, at det tingene bliver uoverskueligt. Det brænder sammen. Der er alt for mange fag, man skal tage stilling til, og det skal jo være det rigtige valg, fordi hele ens karriere afhænger af det, og fremtid. Og det er meget italesat i dag i den tid, vi lever i. Så det er en enormt højt pres. Så der kan også være konkrete ting som dødsfald. Altså der er jo også Ph.D.-studerende, hvor måske manden eller konen dør, eller dødsfald af børn, og der kan også være, det har så været et par enkelte tilfælde, men med graviditeter, man pludselig står i en situation, hvad gør jeg? Burde jeg vælge abort? Jeg har også haft nogen, der efter valg af abort har haft brug for at tale det igennem. Så det er et bredt spektrum af alt. Samtalerne med studenterpræsten har gjort en forskel for Håkon Bisgaard. Hvor jeg stod og tænkte, at nu forlænger jeg mit studie, nu kan jeg simpelthen ikke overskue noget mere, så vil jeg sige, at hun har været med til at gøre, at jeg egentlig bliver færdig med min bachelor her til sommer og kan starte på kandidaten til september. Trine Heledi fandt hos studenterpræsten et særligt rum, som har hjulpet hende med at få styr på de negative tanker. Det der er den store udfordring, jeg stadigvæk bliver ved med at være det er det der med at lade være med at ærge sig over noget, der er sket, eller tænke på, hvad skal der så ske. For mig, kan jeg se bagefter, det har meget været et forventningsfrit rum. Jeg har også snakket rigtig meget med mine venner og med min familie, men der vil man bare altid have en følelse af, at man har noget skyld i forhold til, at man kommer med noget dårligdom, eller man belaster sin nærmeste, og det vil man helst ikke. Så der var ligesom en grænse for det, hvor med Charlotte har kunne komme ind og ikke skulle tænke over, om hun nu blev ked af det, fordi jeg var ked af det, eller om hun nu ville gøre sig bekymringer, eller om jeg nu kommer trættet hende med alle mine bekymringer. Fordi det er det, hun laver, og det er det, hun kan.